nogle af de bøger, jeg har, som jeg er virkelig glad for. For mig er det også ligesom at tage på en rejse. Altså, jeg kan ikke forlade mit fysiske... Jeg har ikke råd til at tage på ferie, eller jeg kan ikke tage på ferie, men jeg kan kigge i en bog, og så er jeg automatisk transporteret et andet sted hen, eller taget med på en rejse, eller nogen, der har ser noget, som jeg ikke selv nogensinde ville kunne komme i nærheden af. Mit navn er Therese Maria Gram. Jeg arbejder med kunst. Jeg arbejder for kunstnere, og jeg arbejder med at producere udstillinger og producere kunstværker. Og har gjort det siden 2002. Ja, altså udstillinger eller værker eller kunstnere, men ikke nødvendigvis kunstnerbøger. Jeg blev rigtig glad, da Bladr åbnede, og synes, det er et vildt godt initiativ. Det der med, at kunstnerbøger måske tidligere har befundet sig i periferien af noget, altså ligesom i et udstillingssted på de store institutioner, har det ligesom været på siden af det, ikke? At man faktisk giver det sit eget rum. Det synes jeg sagtens, det kan bære og fortjener. Den her kunstnerbog er jeg virkelig glad for. Jeg synes, det er et rigtig godt eksempel på, hvordan form og indhold følges ad. Det er en flipbog, et værk fra den 14. november 2009, hvor Ebbe Itzo og Adams flyttede det her skur langs med banerne fra hovedbanegården. Og den er så lavet som sådan en flipbog, hvor man frame by frame ser dem skubbe, og vognen bevæger sig ud af København. Den ser ikke ud af meget, at man får ingen informationer, men den åbenbarer sig. Det er på samme måde også en rejse. Det er den svenske kunstner Andreas Eriksson, der har fotograferet skud for skud en sejltur nær hans hjem oppe nord ved, hvad hedder det, Stockholm. Og nu kan jeg se, at jeg vender den på hovedet. Men essensen, jeg kan bare enormt godt, jamen det gør ikke noget, fordi at essensen er netop det der med, at fordi det er spejlinger i vand, så det betyder ikke noget, om jeg ser det på hovedet faktisk. Jeg kan vende den alle mulige veje, og så stadig for mig, nu vender den så rigtigt. Men her igen også, altså det som jeg sagde tidligere, at man kommer på en rejse, uden at forlade sit fysiske sted. Det synes jeg er enormt inspirerende, og jeg er selv enormt inspireret af natur. Og jeg synes også, det giver en god idé om, hvordan kunstneren arbejder. Han er meget optaget af naturen i sit værk. Altså, jeg har egentlig altid jo kigget på kunstbøger og kunstnerbøger, men min specifikke interesse startede i 2013, hvor jeg deltog på 1000 Books, som jeg var helt vild med. Der blev afholdt nede i Rema 1000, hvor at de havde inviteret forskellige independent publishers, som jeg tror, det hedder på engelsk, til at udstille og sælge deres bøger. Og der meldte jeg mig faktisk som frivillig og blev sådan helt vildt grebet af det. Og jeg synes bare, det var sådan en helt ny verden, der åbenbarede sig. Konceptet med, at det fandt sted, hvor almindelige mennesker var, det var virkelig fedt. Og der blev jeg også introduceret til nogle bøger, som jeg så købte der og har fulgt med lige siden, eller i hvert fald prøvet på at følge med. Det er Morten Søndergaards Ordapotek. Ordapoteket er også en kunstnerbog. Det er altså bare lavet i en æske. Det er et bogværk i det, at der er de her 10 æsker med ordklasserne. Morten, han har bevidst lavet en kobling mellem de to ting, som man ikke gider have. Og det ene, det er medicin, og det andet er grammatik. Og værket er, altså for det første, Morten er jo digter, så han har skrevet en fortælling her om værket, og også, hvilket jeg synes er ret inspirerende, ligesom den personlige historie bag værket, og også som det er for mig med kunst generelt, at det ofte er noget personligt, som man igennem en kunstnerisk handling får bearbejdet, så det bliver noget universelt, som andre kan få gavn af, eller som de kan røre sig af, eller berøre sig af, eller ikke berøre sig, det er nok ikke rigtigt. Nå. Men jeg synes, at kunstnerbøger er
Jeg synes, det er på en måde at få en indsigt i, hvordan en kunstner arbejder. Grænserne eller rammerne for, hvad en kasse kan være. Altså, at der er så mange måder at tolke det på. Altså, alt er jo ligesom som udgangspunkt en kunstnerbog, men det er bare mange meget forskellige måder, man kan vælge at tolke det på, som jeg finder enormt inspirerende, altså, og som jeg har med kunst generelt. Og jeg synes, at det er ligesom dels et refleksionsrum, men også ligesom en måde, hvor man kan tænke ud af boksen, i boksen på en eller anden måde.